Hej alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Skywars sammen med Jens og Karl Emil. Sig hej til seerne. Hej. Og det her det er et rimeligt nyt map, der er kommet på den her server. Ja, jeg tror aldrig, jeg har spillet det før. Bare lige for at være sikker, vi er i det samme, ikke? Jo. Er vi? What the? What the hell, none? Ui. Er der kun én chest? Nej, der er 2. Jeg kan kun finde én. Der er den oven på taget, og så er der den på anden etage. Ui, Nå, der er 5 enderpearl, så kører vi fandme. Der er simpelthen flere etager. Det. Hvor er du, Karl Emil? Skal vi ikke bare mødes til midten? Ja, det er lidt risigt. Jeg kommer nu! Jeg kommer også derind. Jeg skal lige... Der er en, der laver bro. Død. Jeg er inde i midten. Jens, jeg kommer derind nu. Er dig? Jeg har ikke derinde. Godt. Vil I hjælpe mig derind? Jeg har ikke enderperler. Jeg skal nok hjælpe. Jeg har ikke nogen, så gør du det, Jeg har Jens. 4, ja. Jeg er herovre. Bare lige Jeg en hopper. alle chesten, sådan mega lige på noget. Ej, jeg har dire chestplate. Okay, så nok. De er svære. Sådan. Jeg luder lige nu. Jeg Hey, kan Karl Emil, ikke. skal du have så? Nej, det giver jeg til Mikkel, fordi der ligger et i den chest, der er under dig. Hvilken Jamen, jeg har du, dig. Mikkel? Sort. Skyder du med Jeg bue? hopper. Jeg kan se dig, jeg kan se dig. Jeg skyder med snibbolde. Gigi. Der er en, der laver vej ind til midten. Mikkel bag dig, ind i huset. Hvor er han, Mikkel? Her. På... Mikkel bag dig, kom nu ud. Der. Jeg går først. Jeg har obsidian. Jeg er inde. Okay, der er ikke nogen. Jeg var så tæt på ikke at ramme. Hvor var det der Iron Sword? Det er her. Det er herovre, Her, Mikkel. Hvor jeg... Mikkel. Nej. Her, Mikkel. Jeg fik det ikke. Nå, det fik jeg. Det var mig, der kom til at samle det op her. Helvede, I står i vejen. I står bare og bliver plukket. Jeg har simpelthen... nej, Karl Emil, du skal ikke springe ud. Nej, det skal jeg nok lade være med, Mikkel. Jeg laver bare pynt herinde. Jeg lavede et kill. Nej, lad nu være med det der drenge. Okay, så fjerner jeg det. Ja, det gør du. Eller det gjorde I. Flyt dig, Mikkel. Jeg skal ud lige med bue. Jeg laver en trappe op, så jeg kan stå heroppe. Au! Ej, Karl Emil, du skal jo gå ind foran. Jeg stod bag dig. Au! Han hoppede ned. Seriøst? Ja. Karl Emil! Han vandt. Hvem vandt? Det gjorde Jenne. Det gjorde Jenne. Vi tager en game mere. Ja, vi tager lige et game mere, fordi ellers bliver videoen ret kort. Ja. Tjek herover. Den der. Den er kun 3 minutter. Vi tager 10 minutters game. 10 minutters game. 3, 2, 1. Nu, drenge. Svampe. Ja. Okay, jeg stav... nej. Vi er i gang. Vi er i gang. Den er rigtig hurtigt liggende. Så kan vi lige nå at tage den her chest. Det kan jeg ikke, fordi vi er for langt væk. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne. Jeg kunne ikke. Ui. Okay, jeg er den eneste, der fik lort. Nej. Jeg fik en dia. Må jeg få din dia, Mikkel? Ja, Jens. Jeg har alle secondaries. Det synes jeg altid, jeg får. Jeg fik en enderpearl. Jeg fik diaen. Jeg er simpelthen den ringeste til at få Mikkel, vi er lige ved siden af hinanden, GG. Okay, vi laver base hos Jens. Okay, jeg har en enderpearl. Eller jeg plukket ned for svampen. Jamen, så kom over til mig. Ja, jeg skal dig? Nej, det er min kugle. Jeg er over ved dig. GG. Det var en lang rejse. Jens, skal lige have noget vand ud over din ø, sådan jeg ikke kommer ud. Okay, jeg kommer over til jer nu. Hallo, der er en, der fyrer 3 enderpearls efter den samme ø, men han flyttede ikke musen. Hej, kamera. Okay, vi skal smøre min bro, så folk ikke kan. Nå, men jeg bygger en ny bro. Og jeg glemte at tage min diamond. Det er meget. Hey, Jens, vil du have min? Ja. Ui. Au. Ah! Okay, simpelthen forsvarsteknikken. Nej, hun er dum. Smid min diamond. Nu. Og en pind. Du smed en pickaxe. Og Au.
Men du tog det. Nej, jeg tog ikke. Hvad tog jeg? Du smed ikke diamonden, Mikkel. Du smed pickaxen. Okay, du får den øjeblik. Jeg skal lige ramme hende. Oh, kill him! Jamen, så giv mig da den der diamond der. Den anden, den... Så tog du den selv. Ja, det er fordi, jeg Sådan tror, der. Og så pinden, Karl Emil, dem tog du. Nej, her, du får en. Jeg har en pind her. Jeg fik den ikke. Hvor tag den her. Sådan der. Nej, vi er mod et team. Ha, og så stod han med den. Det er sgu da ligegyldigt. Vi er også et team. Og vi er 3. Nej, det er ikke et team længere. Den ene, han laver forræderstilen. Fedt lavet. Er der nogen af jer, der har en enderpearl, så kan jeg ikke over natten? Nej, Karl Emil, fordi ellers havde vi nok brugt. Okay? Ja. Det var bare fordi, det var mig, der havde det bedste armor. Det tænkte jeg, så kunne jeg jo Jeg har gøre. det bedste svær. Okay. Og jeg har de bedste booskills, derfor skal jeg ikke derover. Pas på, Jens! Karl Emil vil skyde dig ned! Nej, jeg står her. Au! Nej, han vil sætte TNT! Nej, jeg ved ej. Du har TNT i hånden, jeg så det, Karl Det Emil. ved jeg godt, jeg har TNT. Se her, jeg har TNT. Men jeg er jo ikke fedt. Ej, vi skal nok lade være, Karl Emil. Okay. Hey! Ikke så! Karl Emil har ingen hjerne. Nå, tager vi et game efter det her. Jens, han skal jo lige vinde. Ja, Jeg vinder ikke. Jens. Ved du, hvordan man gør det? Jeg har ikke flere blocks. Du nakker Karl Emil, så du får hans gode armor. Men han har nakket mig. Ha! Lol. Nå, er I klar? Nej, men fordi jeg er stadigvæk inde i gamet. Men jeg kan ikke komme over til ham. Karl Emil, du skulle da ikke død. Det var for sjov. Jeg lever godt endnu. lavet, Karl Emil, godt lavet. Jeg skal nok løbe med at nakke dig. Godt lavet. God stil. Undskyld, Au. men jeg skulle brænde den item, der lå under dig. Ja, undskyld. Ja. Har du nogle pile, Karl Emil? Ja, Må jeg få det var nogen. Få halvdelen. Ja. Hvor er han? Hvor er den anden person? Det brud. Nå, derovre. Okay, Jens, hvis du dækker mig, så blokker jeg mig derover. Yes. Dæk mig. Han hedder Ostbollen. Jeg kan ikke ramme ham. Tror du Må jeg ikke, så det ikke var få din meningen, han skulle pile? hedde? Må jeg ikke få din pile og dække dig med? Jo. Jeg tror, det var meningen, han skulle hedde. For helvede, Karl Emil, du skal lige Hedde Ostebollen. I stedet Ostebolle. for Ostbolle. Yes, jeg fik det. Så skal der flækkes. Jens. Prøv at se, jeg har den sygeste plan. Nej, jeg går hen og flækker. Jeg vil gerne lige have den der chest, så tog du den. Haha, god idé. Tag en drill til den. Nej! Jeg blev så ud over. Nej, de kan ikke tage en til til. Hvorfor? Jeg tændte dig til en derinde. Jamen, den tændte ikke. Nej, jeg faldt ud over, fordi der kom ild ind i. Der blev så ild til mig, så kunne jeg ikke se noget. Han vinder anden game i træk. Så kan I selv se det. Jeg vinder hele tiden. 3. Nej, vent lige. Okay. Jeg drak lige noget sodavand. 3, 2, 1, nu er det. Den her episode parkour. 9 minutter lang. Ja. Okay, det er det sidste Mig, game, Jens. drenge. Mig og Jens er ved siden af hinanden. Og jeg er enig mellem Jens. Yes, det er det sidste game. Vi optager lige nu. Det kan godt være, at der kommer en video mere, der kommer fra i dag. Det kan vi godt være. Det er ingen, der ved det. Nice. Dum. I skal bare vide det. Jeg er vild til parkour. Vild. Eller noget i den stil. Hashtag vildhed. Røv, gør mig lyd.
Ned på gulvet, spred benene ben. Vi flækker Mikkel. Åh! You know, fika. Teamwork. Okay, nu kommer jeg garanteret ud. Jeg bliver garanteret skudt ned nu. Så brændte jeg. Skal jeg prøve på kuren? Ja, Jens, så går vi derind samtidig. Jeg kommer også derind. Ja, jeg sikrer mig altså lige lidt. Hvad tror du, jeg gør? Nej, Jens! Clean up! Clean up! Gå for det, ja! Clean up! Nej, Mikkel! Vi ser lige i chatten, hvem der vinder. Hvem vinder? Hold øje med chatten. Mikkel, han nakkede mig bare. Hold øje med chatten. Hold øje med chatten. Med chatten. Hold øje. Mikkel, du må gerne vinde. Okay. Ui, the clansman has won. Ui, ostbollen vandt et game. Sea battle. Det var ellers ham, jeg flækkede sidste runde. Nå, vi bliver nødt til at sige farvel. Ej, vent lige. I skal lige tjekke, at jeg vinder. Jeg går fuldstændig krasat. Nej, kom Karl Niels, det er hen ved siden af Jeno. Ja. Nej, jeg går nu. Nej, jeg døde. Og Jens, vi afslutter den, før Mikkel kommer. We see.